Ansigtet gror fast i angsten, der mistror sig selv, panisk i stilstand. Stilhed på din pandemur, det knager, når rynkerne tørrer, indad mod sprukne knogler. Snart støv, støv på din nethinde. Du er din egen kirkegård. Du har kun døden i dine tomme øjne. Mennesker går forbi, men du har allerede bokset dem, lagt dem i kister og begravet dem levende. Du er livets bedemand, synger sange på koder, der aldrig smiler sol, men stadig udvider du dit hul af sort længsel, fængslet i smertende lænker af fattigdomsmentalitet. Du klamrer dig til dit S og græder dig selv, hud og ærmeløs. Du venter på forløsning uden at indse, som den enøjede vandrer, det lyksaligt vidende fjols, at faldet starter der, hvor kontrollen ophører. At faldet starter der, hvor faldet falder selv. Som flydende blod og den stille kilde, der både giver og tager. Uden at spørge, hvorfor? Uden at svare, derfor. Betvingede betænker, betænk dig på din betænkning. Befri dig selv, betingelsesløst, betænkningsløst. Hvor lang tid tog det? Jeg har slet ikke taget. Du har da plads til et til, tror jeg. Okay, det er det næste heller ikke så langt. Det er baseret på en triumf, stjernen. En trumf, ja, det er en stor arkaner, man kalder trumfer. Ja. Ja, og jeg læser bare op, hvad der står omkring det her kort her, ikke? Hvad der før var en vag fornemmelse, får ved en ny krystalklar vision, form og formål. Du får et mere indgående indblik i de ubegrænsede muligheder for din udvikling. Kraften fra de inspirationer, du modtager, giver din sjæl vinger og lader på forunderlig vis det, der virker umuligt, blive til virkelighed. Egenrådighed og angst kan man lade falde, når vandbæren nuet hengiver sig mere og mere til det nyligt befriede selvs virksomhed. Og mediet i denne proces udtrykkes af stjernegudinden Nuit. Og det blev til det her. Nuit sender bud til dit hav. Øs af din flydende tro, siger sejlet. Øs af din flyvende ro, siger sejlet. Nuit sender bud til din hud. Himlen er blå og søen grå. Sølvspejl for månen. Sølvpapir på jorden. Dit håb, min dåb, visker solen i planter og dyrs åndende regnbuer. Guld på min tunge, mål mig høj i fravær af ord. Guld i min lunge, ånd mig høj i fravær af død. Stjernegudinden lyser ånd, og båden glider tavst gennem bølger af tidens sand og vand. Fiskene svømmer mod hinanden, væk fra hinanden. Alt er, alt er. Skælvende, levende skæl. Tak. Sarajevo. Oh, Sarajevo. Ja, ja. No.
instrument. Så sig. Sarajevo, afsvedende snigskyttemål, hvor er dit måltid? I skal jo tænke på, at Rundetårnudstillingen handler om måltider. Næste haiku. O Sarajevo, gadernes mylder dæmper gravenes tavshed. Og så en elegi til Sarajevo. Oh, Sarajevo. Var det dit bitre måltid? Træernes nøgne sorthed, akkompagneret af geværernes rungende gravshed. Oh, Sarajevo. Var du kun et måltid for snigskytter? Civile findes stadig, lever med sorte ar på sjælen. O Sarajevo, du lever stadig, retter dig langsomt. Nye børn vokser op, nye træer fester rod i Sarajevo. Nye træer fester rod i Sarajevo, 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 Sarajevo. Start med banden. Fuck. Det er kreativt, og det er ikke så godt. Baglæns er det K-C-U-F. Jeg læser 2-3 ting. Og for øvrigt var der noget, jeg blev inspireret af. Spioner i masterne kom de ikke der mere, for såring var skåret. Den ene hedder Ofre for incest. Den anden hedder Kære eksveninde, den sidste hedder En fuld sang på taget. Offer for incest, jeg var 9-10, da overgrebet fandt mig sted, og 21, da jeg kunne se det i øjnene. Mine forældres fristen og 5 år. I starten følte jeg mig skyldig over ingenting at have sagt, gjort, eller hvad siger du nu? For han havde
Han havde det samme som de andre, men to scener kom. Hvordan kom? Ja, jeg ønsker at blive konfronteret med ham. Men jeg håber kun, at han er død, for jeg har ham ikke skød. Det næste hedder, kære eksveninde, du var der for de gode tider, jeg var der for de dårlige. Du hjalp til tiden, den var knap. Jeg er udkranset med UD, og den var knap. Jeg er udkranset, frit og slap. Vores vilde skils, den sørgeligste dag. Jeg savner dig på må og få. Du sagde til mig, hvor skal vi lade gå? At vokse fra hinanden, det er så let at sige. Det er så let at sige, men jeg kan da godt det skrige. Vil du være der for mig? Vil du være for mig? Min tanke går af væk. Jeg føler mig som en kvej, som rejser sig efter smæk, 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 smæk. Kan du ikke tilgive tak? Kan du ikke tilgive tak? For jeg ved ej, hvad jeg har gjort ej. Kan det ikke blive noget nyt og noget ønskeligt så stort? Tak. Måske en dag vil vores vej skinne sol, vil du hen. Måske vil du skinne, vil du være min ven, vil du være min ven. Excuse me, men vil du være min ven. Jeg savner dig, min sorg, den vil skyde i det fjerne, til den dag du eventuelt vil besande. En tilgivelse er så stort, tro på det du har gjort. G-U-D står for Gud uden det sønderlige fjord. Næste, når er vi slut? Ja, det er i hvert fald gået mere end 2 minutter. Undskyld. Tak til Rafferdin, mine længere herrer. Indfødsretskontor. Dansk design af Pia Kjærsgaard. Folkevenlig pisk. X-faktor i dag, Danmarks statsborgerskabet i Folketinget. Jeg elsker dig. Jeg har ikke glemt, at du eksisterer. Netto og dig og netto. Ligger vi vel siden hinanden. Preludium er din visken. Rytmen er din krop, vammen er dine kys, drummen er dine ord. Længslen efter dine hænder, at stille tosten ved dine læber. Jeg genkalder i erindringen, at du skal eksistere. Netta og deje og netta, ligger vi smeltet sammen. Overgiv dig til mig ganske frivilligt. Still dine læber til gensidig rådighed, så længe vi trækker vejret. Ræk mig dine hænder og hold mig på skuet. Betro mig din krop, betro mig din ånd og dit hjerte, og så vil jeg ikke ønske mig mere. Netto, og det er netto. For altid vil jeg være sammen med dig. Jeg vil gerne kysse kun dig. Jeg vil gerne berå kun dig. Jeg vil gerne elske kun med dig. I nu vil jeg gerne gentage med høj rustet stemme, at jeg elsker dig. Jeg elsker dig over alt på jorden. Jeg elsker dig som en skur teenagerpige. Du er min kærlighils smukke og levende væsen. Hvad kunne jeg kræve og begære mig? Fra den dag og den nats, hvor jeg for første gang rurte ved din saftig krop og smakte elskovens hedeakt med alle sansene, skal jeg indrumme. At hver tanke skabt i min hjerne er vel siden er dig, sammen med dig, rundt omkri dig, både unobeviskel og beviskel samles vel tanken om dig. Jeg er vel at blive sindssyg med sådan tankegang. Ingen anden vil jeg elske kun dig og dig. Og atto igen dig.
nætter og dage, dage og nætter. Hver celle af min krop savner dig. Nætter og dage, dage og nætter. Hver dråbe af min kredsløb begærer dig så lidenskabeligt. Sandelig har jeg det himmelsk inde hos dig. Jeg er vildt med eventyr. De var engang en smukke mand. Hvor er han henne nu? Nu kan han elske mig oppefra, når han skulle være i den suvende himmel. Jeg har skrevet digtet her Vis mine ord, og det vil vi nu fremføre. Hvis mine ord var det sted, der gav dig styrke, ville vi være sammen. Hvis mine ord fortrængte virkeligheden, ville jeg erobre dig. Hvis mine ord gik over alderens hastighed, ville du holde fast i mig. Hvis mine ord var erotikkens længsel, ville du begære mig. Hvis mine ord kunne alt dette, ville jeg ane dig i omridset af en kærlighedshistorie. Tak. Ja, det er nogle haiku, som er fra den samling, jeg sidder og arbejder på i øjeblikket. Arbejdstitel, Hundens eller Hulens År. Det er inspireret af sorg. Det velkendte, der undviger i tegn. Der stiller krav om ny på tolken. Og livskraftens pippen frem på de mest uventede steder. Realtid. Drukne og brænde i den hvide verdens drøm om et evigt nu. Tiden løber. Fisken tager uret i skyernes brystlomme, kun regn på ruden. Bag spejlet. På et sted ingen vil være, møder græsset sommerfuglestøv. Stenens tid. Ikke mere tid. Regnen knitrende på sten. Skyer udhules. Katarsis. Ofte drømmer jeg, at jeg vågner med fuld klarhed og vågner med kaos. Indsigt. Rummet udvides uendeligt krummet sammen i sig selv. Vandpytten spejler selvfortærende himlen uden vinduer. Gennemlyst, og det er sådan dedikeret til Martin Larsen. Drøm af metal i de dødes flimmer under øjenlågene. Lysglimt går gennem de vågnes spindelvæv af glasmareridt. Ja, nu er det sådan, jeg kommer ikke fra Græsted. Jeg bor faktisk ude i en lille flække mellem Ringsted og Valsø. Og derfor kommer jeg også i nogle af de her, hvad skal man sige, huller i jorden ude i Vestjylland. Og et af dem, som hedder Stor Merløs, har jeg skrevet et digt om.
Og det er jo så også et digt fra udkantsdanmark. Jeg har så kaldt det Ude bag kanten. Jeg ligger her og tumler med ydersiden af mine engelske organer. Når jeg taler om svækkelse, ved du hvad jeg mener. Butiksvinduer, der kæmper med sig selv. Begyndelser, der aldrig er blevet afsluttet. Koder i rust og afskallede forbindelser. Blytunge muligheder. Jeg hænger ud på bænken med alle de normale, der nægter at overgive sig. Om natten krænger vi indvoldene ud i kasserollernes indsunkne regnskaber. Folk udvikler uforståelige kompetencer inde bag de brune vægges ondskabsfulde politik. Skyggerne er aftalesvage skikkelser bag gardinerne. En karklud af snavs og idéer. En sødlig koks af sved forsøger at trænge igennem porernes energibelastede instrumenter. Støvet er en livsform, og græsset onanerer forgæves nede bag underbuksernes mørke. Mærker næsten ikke de ubarberede vokstue i skridtet bag de søvnløse parkeringspladser. Alt sidder fast i tilkalkede vaskemaskiner. Og så kommer sådan en lille spøjs det her, jeg bliver inspireret til, som handler om udviklingen. Udviklingen med stort U. Udviklingen ser en god røv og standser. Udviklingen ser en måne og lover med halen. Udviklingen ser en sværm af dansemyg og udmåler straks afstanden til den næste sværm. Udviklingen ser en maler og giver ham kniven. Udviklingen ser en pose penge, og straks er posen væk. Tak. Et urkort et. Der var i Helsingør i går en lille reception for en ny bog, ganske lille tingest, som er en ganske koncentreret, lille, nummereret sag med de digte, som forskellige digtere har viet til Helsingør på baggrund af den ligesom kampagne, de har sat i gang for byen. Og det foregik på biblioteket. Jeg selv havde et lille haiku med, som står først i samlingen. Og I skal forestille jer Helsingør selvfølgelig. Snaps i glassene. Hvide sejl på Øresund. Sverige svømmer væk. Og fra Underskov 3, vores tredje antologi, tager jeg mit testamente. Testamente. Når I engang skærer mig op, skal I se godt efter, at I får alle historierne med derinde. Når I engang skærer mig op, må jeg snitte ekstra blidt i mine minder for de filer, de gemmer af mit liv. Når I engang skærer mig op, skal I lime 1000 underskov sessions ekstra fast, eller udgive dem uredigeret. Når I engang skærer mig op, skal I helst være sikre på, at jeg er død. Og når I lukker mig til igen, skal I helst bære vidnesbyrd om, at jeg har levet.